Kender du en, der er alkoholiker? Ja, min mor hun er alkoholiker. Hvornår opdagede du det? Jamen for 4 år siden, der skulle jeg hente et par sokker, der lå i min i skuffe, og så lå der også en tonic, og så stod der gin et andet sted i huset. Jeg kan ikke rigtig huske hvor, men der var det, jeg først blev klar over, at min mor havde et alkoholproblem. Hvordan har det påvirket dig at være pårørende til en alkoholiker? Det påvirker mig meget i forhold til mit humør. Det er ikke altid, hun drikker, det er mere i perioder, hvor hun er faldet i. Og der har jeg ikke været i særlig godt humør, og jeg er gået og været en lille smule småked af det hele tiden. Har du følt skyld, eller har du følt dig hjælpeløs? Nej, jeg har aldrig nogensinde følt skyld over, at min mor er alkoholiker. Så det har jeg ikke. Hvordan påvirker det dig i hverdagen? Jamen i hverdagen, der går jeg og tænker meget over, om hvis jeg ikke er sammen med hende, om hun nu er faldet i, når jeg kommer hjem. Så de perioder, hvor at hun falder i, der påvirker det mit humør rigtig, rigtig meget. Har du fået hjælp, og hvilken hjælp? Jeg har ikke fået hjælp. Jeg er blevet tilbudt hjælp og skulle snakke med en psykolog, men jeg har valgt at takke nej. Hvordan kunne du tænke dig, at dit liv så ud fremover? Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at hun blev helt fri for alkoholen, når hun valgte mig frem for alkoholen. Og måske også, at hun blev en form for en konsulent senere hen, og jeg kunne hjælpe andre med lignende problemer. Kunne du selv hjælpe andre med samme problem? Ja, det tror jeg godt, jeg ville kunne. Hvordan? Jamen eftersom jeg selv har haft det så tæt ind på livet, og kender signalerne, og ved, hvordan det er at komme hjem til en mor, der er rigtig, rigtig fuld, så kunne jeg jo snakke med folk i lignende situationer, og prøve at hjælpe dem. Også at de ikke skulle føle sig skyld. Og nogle gange er det også rart at snakke med andre, der har prøvet det, frem for at skulle snakke med en psykolog. Har du tænkt dig at være mønsterbryder? Ja, jeg tænker ikke så meget over det, når jeg er ude at feste med mine venner. Men inden jeg tager afsted, så siger min far altid til mig, at jeg skal huske at passe på, fordi jeg har det trods alt i generne.